Slap det der, Claus. Nej, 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 slap af. Skulle aldrig have sagt noget. Nej, det skulle du ikke. Men det kan du kan det ikke lade. Hmm. Det er ikke godt for mig, det vil jeg bare lige sige. Jeg vinder. Nej, hvor er I bare, I har fandme på at lære noget af den første spilling. Hvordan? Hvor I bare fik rørfuld. Nå, kunne jeg. Ha! Det er sådan, jeg nu værd. Jeg har sgu da selv en, så jeg tror ikke lige, du skal... Jamen, du kan ikke fjerne, når der først er 5 på strip, så kan du ikke fjerne det. Mm-mm. Så det hele. Men jeg har også selv en række på 5, så du skal ikke lære. Ja, lige nu står det lige. Nu arbejder jeg op på en anden.